Men jeg får lov til at stille nogle spørgsmål til kameraet her. Ja. Okay. Det første spørgsmål, jeg gerne vil stille, det er, betragter I jer selv som et godt menneske? Ja, det gør man da. I Bibelen er der sådan en standard, man kan læse for at finde ud af, om man er et godt menneske. Det er som sådan en spejl, man kan holde op for sit ansigt, for at se, om man er et godt menneske. Den hedder de 10 bud. Kender I dem? Ja, jeg har hørt lidt om det. Jeg kan ikke huske dem hele. Hvorfor nogle af dem kender I? Hvad er det er? Man skal elske sin næste. Nej, det står der ikke i de 10 bud. Nej. Det er Jesus opsummerer en del af de 10 bud på den måde. Nå. En af dem er sådan her, og man kan sige, at når man holder de 10 bud, så gør man det, at man elsker sin næste. Ja. Så det har noget meget med det at gøre. Ja. Jesus han siger, at du må ikke lyve. Har I nogensinde løjet? Ja. Det har du. Ja, det er jeg også dømt for. Ja, det har jeg også. Så. Hvad kalder man mennesker, der har løjet? Det ved jeg sgu ikke, men... Løgnhalse. En løgnhals, det er godt ord. Hvis jeg løg over for jer, hvad vil I så kalde mig? Jamen, Jeg sgu ikke. det er lidt svært at sige. Ja, Løgnhalse, selvfølgelig er det det. Hvad så? Har I nogensinde stjålet noget, der kan jeres? Taget noget, der kan jeres? Nej, det tror jeg sgu ikke, jeg har. Ja, det er nogle gange kommet til at snuge sin mor og fars tegning, uden at jeg vidste det og sådan. Ja. Så det har man da lidt. Ej, jeg kan godt stå, jeg har nok stjålet noget af mine kammeraters voks. Ja. Altså, det er ikke sådan noget værdigenstande eller sådan noget. Så hvad kalder man mennesker, der stjæler? 20. Så... I Bibelen står der også, at hvis du kigger på efter en kvinde og begærer hende i dit hjerte, så har du bedrevet hår med hende i dit hjerte. Altså ægteskabsbrud med hende i dit hjerte. Det betragter Gud som en synd, som hedder ægteskabsbrud. Det er ikke bare at gøre det i virkeligheden, men det er også at gøre det i hjertet. Hvis man kigger på en. Ja, og begære hende. Er I skyldige i det? Ja, det må jeg nok indrømme. Det tror jeg, jeg skulle godt nok også. Så for jeres egen bekendelse, ikke også, af jeres egne ord, når I en dag står foran Gud og skal dømmes af Gud, så skal I dømmes som 20, som løgner og som ægteskabsbrydere. Ja. Tror I Gud vil dømme jer skyldige eller uskyldige? Altså, Gud, man siger jo Gud tilgiver alt. Så det tror jeg ikke. Du tror, du går uskyldig, fordi Gud tilgiver dig? Ja. Hvad med dig? Det tror jeg også. Okay, lad os sige, at der var en dommer her i byen i Frederikshavn, det er der sikkert jo. Og han står foran en mand, som har stjålet en bank. Og ham manden, han siger, ja, det er mig, der har stjålet en bank, men fordi du er en god dommer, så vil du tilgive mig. Hvad siger dommeren til det, tror jeg? Jeg siger nej, fordi at, Ja. man skal jo ikke tage det er ikke det for en. Nej. Jeg tror, dommeren vil sige, netop fordi jeg er en god dommer, så vil jeg dømme dig. Fordi jeg er god ved at dømme alle, der har gjort noget forkert. Skulle Gud ikke være på den måde? Er Gud ikke en god dommer? En god og retfærdig dommer? Det må han da være, det siger de der. Ja, så hvis Gud er en god og retfærdig dommer, hvad vil han så dømme dig til? Det bliver så ikke. Paradis. Paradiset? Ja, det tror jeg. Er der plads til løgnere og til tyveknægte og til ægteskabsbrydere i paradiset? Nej, det nu ser efter de lov, der er, så gør jeg nok ikke. Nej. Men hvis han tilgiver alt, og man har været okay menneske, sådan ikke lavet noget brutalt, så tror jeg i hvert fald, at han vil være retfærdig. Vil han så være en god dommer og en retfærdig dommer? Vil han være retfærdig, hvis han så igennem fingrene med de overtrædelser her? Hvis han sagde, det er også lige meget med det. Vil han så være retfærdig? Nej, på en måde vil han jo ikke. Nej, vel? Han vil være en korrupt dommer, som med nogle mennesker ser han igennem fingrene, og med andre ser han ikke igennem fingrene. Bare tænk over, hvis Peter Lundin han kommer foran en dommer. Ja, så. Hvad skal dommeren gøre med ham? Skal han lige have flere år? Ja, han skal have flere år. Så hvad med Gud i himlen, når han står og skal dømme jer en dag? Løgnere, tyveknægte og ægteskabsbrydere i hjertet. Er det himlen eller helvede? Det er jo himlen. Himlen? Ja. Men du siger jo lige, at du har gjort de her ting. Ja, men det er også rigtigt, men... Så har han ikke en god og retfærdig Gud, eller hvad? Men altså, hvis Peter Lundin kom derop, så røg han da nok ned. Ja, men hvorfor skulle Gud gøre forskel på dig og Peter Lundin, hvis han virkelig er god og retfærdig? Er det så nok at sige, okay, undskyld, hvad hedder du? René? René, det er lidt ligeglad med ting, du har gjort, René. Men ham herovre, ham er jeg ikke ligeglad med. Vil han være god og retfærdig så? Nej. Det vil han ikke, vel? En god og retfærdig Gud vil dømme ikke bare mennesker som Peter Lundin. Han vil dømme al uretfærdighed overalt, hvor han møder dem. Netop fordi han er god. Bibelen siger nemlig også, at alle løgnere har deres plads i ildsøen. Ingen tyveknægt skal arve Guds rige. Og det er jo dig og mig.
Ingen utugt, de skal komme i gudsriget. Så når Gud en dag skal dømme dig til himlen eller helvede, på baggrund af din egen bekendelse lige nu, er det så himlen eller helvede? Så må det jo helvede. René? Jamen, jeg har det lidt mærkeligt, fordi jeg er lidt forvirret sådan over det. Men det er nok helvede, så hvis det er efter de lov der. Efter hans egen Efter hjertet, ja. Efter Hvis hans det er egen det, han mener. standard. Så må det jo nok være helvede. Men prøv at lægge mærke til det her, det er en lov, som vi kender i hjertet lige nu, mens vi står og snakker om vi kender den godt. Ja. Det er fordi Gud har lagt den i vores hjerter. Gud har ikke ladet os være uvidende om den. Så det vil sige, når vi står foran ham, så er vi uden undskyldning. Vi vidste godt, det var forkert, og vi gjorde det alligevel. Bekymrer det jer, at helvede er en virkelighed lige nu, som det er jeres endeligt, hvis I står foran Gud en dag skal dømme sig? Nej, altså det er ikke noget, man tænker over. Nej, men når du nu står og tænker over det nu, Det ved jeg sgu ikke. hvad med dig, René? Jeg tænker sådan mere på, fordi nu tror jeg på, at der er et eller andet efter døden. Der tror jeg på, at man kommer tilbage hertil. Eller tror jeg, altså at et eller andet kommer tilbage hertil. Måske ikke lige kroppen og sådan, men en selv. Det er det, du tror på. Ja. Men spørgsmålet er, hvis Bibelen er sand, og du har den her viden i dit hjerte om, at det er forkert, og du har med din egen lov bekendt, at det er dig, der har gjort de her ting, Ja. så vil virkeligheden jo være himmel eller helvede. Det er lige meget, hvad man tror på. Ja. Vi burde bekymre os. Ja. Bibelen siger, at vores øjne er dyrebare, ikke også? Hvor meget vil du give for dine øjne? Mig? Ja. Jeg har sat mig for. Hvis jeg spurgte dig 1 million kroner, vil du så give mig dem? Ej, sat mig. 10 millioner. Ej, jeg får ikke af mine øjne. Hvad med dig? Hvor mange millioner skal du have for dine øjne? Ja. Det er svært. Jeg tror sgu ikke, jeg kunne leve uden øjne. Det tror jeg altså Så ikke. prøv at tænke på sjælen, som kigger ud af de her øjne. Hvor meget mere dyrebar er den så ikke? Det er meget dyrbart. Bibelen spørger os retorisk, hvor meget vil et menneske give for sin sjæl? Ja. Altså, og Jesus siger, det er bedre at komme i himlen uden et øje, end at ryge i fortabelse med begge øjne. Og Jesus siger, frygt ikke dem, der kan slå jeres legeme ihjel, men frygt ham, som efter har slået jeres legeme ihjel, kan kaste jer i helvede. Det burde være det største bekymring. Ja. Det er, hvad sker der med dig og mig, når vi dør. Så når jeg spørger jer omkring de her spørgsmål, og i jeres egen bekendelse siger, at I er 20, og I har taget, I har løjet, ægteskabsbrydere, og når Gud dømmer jer, så skal han dømme jer til fortabelsen, så burde det bekymre jer. Ja. Ved I, hvad Gud han har gjort, for at vi ikke skal gå fortabt? Nej. Han har gjort noget. Ved I, hvad det er? Nej. Han sendte sin egen søn hernede på jorden. Jesus Kristus blev født og blev menneske. Han blev menneske for at tage den straf, som du og jeg skulle have haft på hinanden. Hvad hedder du? Lasse. Lasse og René. Ja. René og Lasse, jeres sønner, det I har gjort forkert mod Gud, som I lige har bekendt nu, det er det, I kan huske. Gud siger alting. Det lagde han på sin søn Jesus Kristus. Sådan at den straf, som I skulle have haft, den tog han på sig. Sådan så I kan gå fri en dag. Det er ligesom at stå i en retssag, og dommeren siger, du er skyldig, og du siger, ja, jeg er skyldig, og dommeren siger, så kommer der en ind bagefter, og så siger han, jeg tager jeres straf i stedet for. Præcis det var det, Jesus han gjorde. Så vi ikke behøver at udstå den straf, der er betalingen for vores synd. Ikke bare det, men han levede det retfærdige liv, som vi burde have levet os. Hvilket vil sige, at du er helt dækket af. Du er fuldstændig forsikret i Jesus Kristus. Det vil sige det samme som, at han har betalt for alt, hvad du kommer til at gøre forkert fra nu af og ind til himlen. Og alt, hvad du burde have levet af rigtigt hernede på jorden, der har han levet for dig. Ja. Bibelen siger, at der er 2 ting, vi skal gøre for at få del i den frelse. Ved I, hvad det er? Nej. Det ene det er, at vi skal omvende os fra vores synd. At omvende sig betyder først og fremmest, at man giver Gud ret i, Gud, det har du ret i, det er mig, der har gjort de her ting. Og jeg har gjort det mod dig, og du vil være retfærdig, når du dømmer mig, Gud. Og jeg vender mig bort fra de her ting. Så jeg vender mig om og går en anden vej nu. Og det næste, det er at tro på Jesus Kristus. Ja. At tro på ham, det er ligesom at sætte sin tillid til ham. Det er ligesom du er i en flyvemaskine, og den flyvemaskine er ved at falde ned. Og mens den er ved at falde ned, får du at vide, at der er en faldskærm i flyet under din stol. Hvad vil en klog mand gøre? Tag den fra. Tag den frem. Han vil ikke bare sidde og sige, ja, jeg tror på, at der er en faldskærm i flyet. Han vil tage den frem og tage den på. Præcis på samme måde må vi tro på Jesus Kristus for at blive frelst. Det er ikke nok at vide, at han fandtes. Det er ikke nok at tro på, at han er i himlen. Men det er at tro på, at han døde for min skyld, og han opstod fra de døde, og han lever i dag. Så nu vil jeg gerne spørge jer, der er 2 ting, vi skal gøre for at blive frelst. Kan I huske, hvad det var? Det var den første ting. Tro på Jesus. Nej, den første ting.
Hvad? Det første var omvendelse. Ja, det var, ja. Omvendelse. Det vil sige, give Gud ret i det, man har gjort forkert. Mm. Og vende sig bort fra sin synd. Og den næste ting, det var Tro. tro på Jesus Ja. Kristus. Så nu kan jeg godt tænke mig at spørge jer, hvilken synd er det i jeres liv lige nu, som er så dyrebar for jer, at I hellere vil være i den og gøre det, end lige nu at tro på Jesus Kristus og omvende jer fra jeres synd? Er der noget, der holder jer tilbage lige nu, for at omvende jer og tro på Jesus Kristus? Nej. Nej. Hvad med dig, René? Nej, det er det heller ikke. Det vigtigste for jer lige nu, det er at tage imod den her ting, jeg har talt til jer. Vend jer bort fra jeres synd, lige nu misforståelsen. Ja. Tro på Jesus Kristus, og så skal I gå fortabt, så skal I få evigt liv. Vil I have det? Yes. Ja, det vil jeg gerne. Det vil I gerne.